overrasket. Han skal ikke med alligevel. Det bliver kun os tre. Nå, hvad sker der? Far, han er død. Nej, død. Far er ikke død. Far er ikke død. Far er ikke død. Nej, det er jo bare for sjov. Mor og far skal skilles. I'm Antonio Banderas. You are Antonio Banderas? No, Banderas. Morning, don't move. Fortæller bare mor, hvor mange mænd hun vil score, hvis jeg skal. Hvad er problemet, når der er en flot dag? Ej, jeg håber bare, du er klar over, hvad det er for et nederlag, hun får, hvis hun går ud i aften. Jeg tror, at hun skal passes op af alle mulige mænd, og der kommer ikke til at ske en skid. 200? Okay, I'll do your mother. No, not you. Just kiss. One little kiss. That's it. Synes du, det er for meget, siger jeg? Nej, ikke hvis du er fra Polen. This was really a mistake. You have to cancel. Har du haft samleje med mors nye fyr? Hun tilgiver mig aldrig, hvis hun kan nå ud af det. Det er sydlandske mænd, de kan altid noget. Det er ikke bare noget, man siger. Nej. Altså, jeg er den eneste af os tre, han ikke har haft lyst til. Du udstråler jo ikke lige fra om sex. Åh, du sidder og spiser de afsluttede olivensteg. Hey, mor, hvad hedder? Mor, hun er lige under nede med håndbruseren. Ja, der sker virkelig noget dernede, når man bliver omkring i før. Er det ikke rigtigt? Så kan jeg se, hvordan det går. Mand, hvor jeg træt af dig. Jeg tror lige, jeg tager en skyld. Jeg synes, jeg er sendt. Jeg lover dig. I was in Malta Beach. Er det ikke fint?